Hej alle sammen. Jeg ved virkelig ikke, om I kan høre mig, men det håber jeg virkelig kan. Klokken er 9, og og mine kontaktlinser er ved at tørre ud. Ja. Nemlig. Hvorfor var det nu, jeg skulle lave den her video? Nå ja. Jeg har ikke lavet video i så lang tid, og det har... For det første har det noget med at gøre, at jeg har fået sygt mange lektier for her på det seneste. Altså jeg har fået... jeg tror jeg har fået 4 diktater den her uge, og vi plejer kun at have sådan en om måneden eller sådan noget. Og så har jeg fået matematikopgaver fra opgave 1 til 77 skulle jeg lave, eller sådan noget. 77 opgaver i matematik. Og fået en stil for, og det er helt vildt, mand. De er fuldstændig psykopatiske. Sådan lige før efterårsferien, det er helt vildt. Men i hvert fald, det er den ene af grunden til, at jeg ikke har lavet så mange videoer. Og så det andet, det er, at jeg har kun mit webcam, og det er ikke vildt godt, når man sådan skal, når man bare skal snakke og sidde, men når man gerne vil sådan lave make-up tutorials og sådan noget, så synes jeg ikke, det er så fedt. Og grunden til det er, at jeg har et digitalt kamera. Bam. Og det er faktisk rigtig, rigtig godt, for det er rigtig skarpt billederne. Eller nemlig. Men der er lige det, at jeg ikke kan finde min upload, og den er gået fuldstændig død. Og så nemlig. Måske skulle jeg til at finde en lader. Så indtil der, så tror jeg ikke, jeg laver make-up video, men det kan godt være, at jeg laver hauls og sådan noget. Mor råber. Men i hvert fald, det kan godt være, at jeg laver hauls, og dagens outfit, det har jeg glemt. Det har jeg glemt her de seneste par dage, men det er mere fordi, at jeg kan sagtens tage nogle billeder på min mobil, og så lægge det ind. Det kan jeg sagtens. Og det kan også være, at jeg skulle gøre det. Det tror jeg gør. Selvfølgelig kan jeg ikke tage for alle de andre dage, for der blev ikke rigtig taget billeder af mig den dag. Og det var altså i dag. Og jeg kan fortælle jer, hvad jeg havde på. Nattøj. Jeg havde en rigtig fed stribet, sådan halvstram kjole fra H&M. Nå, det var i hvert fald. Det var i hvert fald sådan rimelig tykke striber. Så var den sandfarve og sort. Så havde jeg, sorte strømpebukser på. Altså ikke sådan nogle, jeg ved ikke om de der er fuldstændig sorte. Jeg kan godt lide dem, hvor man kan se sådan lidt huden igennem. Det synes jeg er rigtig flot. Og så havde jeg en koppervest på, og min yndlingskilehæl med snørbånd. Ja. Så havde jeg min ring på, som ikke ligger her, den ligger derovre. Lige meget. Og i morgen, der skal jeg have en hvid t-shirt på, hvor der er gennemsigtigt sådan lige... det er sådan nogen sådan hvid gennemsigtigt her. Og så er det bare hvid resten, og skal jeg have en strapløs BH på. Og før i tiden, det synes jeg ikke, det var så fedt at gå med strapløs BH, men det er ikke noget imod. Altså, jeg bare lige, hvis der er nogen af derude, der går med, altså, I ved, tube tops, sådan nogle strapløse bluser med BH på, lad være, for det er ikke pænt. Og jeg er meget ked af det, hvis der er nogen, der synes, det er rigtig pænt. Men det ser så mærkeligt ud. Jeg har en veninde, som hele tiden gør det. Det er en rigtig fed tube top, og den er faktisk rigtig flot. Men det, at hun går med sin BH og sådan noget, jeg har prøvet at sige det til hende, men hun siger, at hun kan ikke lide det. Fair nok, hvis du ikke kan lide at gå med strapløs BH, så er det fint nok. Men tænk lige over det. For altså, hendes er ikke så slemt, hun plejer at have en cardigan over, men når det så er, og så falder den hele tiden ned, og ja, nemlig. Det er selvfølgelig ens eget valg. Hvad var det nu, jeg skulle til at sige? Nå jo, og så er et par højtalede bukser, hvor jeg stopper den, altså højtalede, det er sådan lidt højtalet. Og jeg stopper blusen ned i, og så skal jeg have, indtil der skal have nogle sorte balleriner på, som er sådan lidt sygt lån, når man tænker på, at det faktisk blevet ret koldt. Jeg ved ikke med jer, men der har bare været sygt varmt her på det sidste. Her hvor jeg bor. Totalt mærkeligt. Bare været sådan 25 grader eller sådan, det er fuldstændig vildt. Ups. Og så skal jeg have det her ur på, så jeg bare taget på nu, så jeg husker det. Oh shit. Den der. Der er sådan nogle diamanter rundt her, og så er det sådan hudfarvet. Og det har jeg
Min mor har købt af min søster, som snart starter sin egen online shopping hjemmeside op. Og hun rigtig sådan en masse af de her uger i helt mange forskellige farver, men det opgav hun. Så nu sender hun tilbage, og nu må jeg se, om jeg kan sælge nogle af mine venner. Så ja. Noget vil jeg ikke forstå, men jeg tror også, der bliver, jeg ved ikke, der bliver make-up, det tror jeg måske ikke. Jeg tror, der bliver masser af smykker og måske også tøj. Så når jeg finder ud af, hvad den skal hedde, fordi først skulle den hedde Trendfighter. Og det droppede de. Så nu ved jeg ikke, hvad den skal hedde. Yep. Den her bliver lidt lang, når jeg bare snakker. Men så er det. Det er bare det, jeg vil sige. Ha' det godt og godnat. Hvis I ser, at mine er lagt ned, det tror jeg ikke, vi gør. Det sagde ligesom mig. Så nu snart skal I i seng. Okay. Ja. Okidoki. Godnat.